En gang til. En gang til. Hvor man sætter sig selv på motorcyklen. Slummer jeg så lidt? Jeg slummer en lille smule på mit hoved. Behøver man at falde så langt? Kom ned. Hvis man nu gør sådan her. Så sætter den ned. Nej, men har du fast, så kommer det fast. Okay, det er meget langt at hoppe, synes jeg. Lidt stort hop. Er I klar? Ja. Hold den lige sådan der. Ha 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 ha.